Allan og Anders og Christian og mig, vi er jo grandfædre. Og Anders og Christian, de er fædre. Så derfor synes vi rigtigt, vi kunne hedde andet end det grandfædres. Det har været en dejlig tur. Vi startede henne i Hirtshals og Sindal og Frederikshavn, og nu er vi så kommet til Hobro. Det er dejligt. Vi synes jo egentlig rigtigt, at vi kunne hedde andet end det grandfædres. Vi er jo en lille familieband, kan man sige. Vi er Allan og Anders og Christian og mig, vi er jo grandfædre. Og Anders og Christian, de er fædre. Og vi er samme oldeforældre. Du taler ind i den mikrofon, og tror jeg, det kommer til at fungere. Så derfor synes vi rigtigt, at vi kunne hedde andet end det grandfædres. Og så spiller vi jo så også musik, og det er nok også derfor, vi er her hos dig i dag. Det er folk. Folkpop kalder vi det. Dansk musik. Danske tekster. Kisse, som Christian Holm også bliver kaldt, er ikke så skrab til engelsk. Vi havde nogen til en start, vi kunne ikke få det til at hænge sammen. Det gav simpelthen ingen mening. Så nu synger vi jo dansk, og det er jo til at forstå for de fleste selv for Kisse. Vi synger om alt muligt forskelligt, om fællesskab, om det fællesskab, vi har sammen med vores familie og med vores koner og børn, og om Thyborøn og det, vi er rundet af, både naturen og sammenholdet i Thyborøn, og om forholdet til vores forældre, en sang til vores mødre, og om nogle steder i Thyborøn, som vi har en lille hyldest til, og om at drikke en øl, og om at ryge en cigaret, og bobomani, ludomani, og kærlighed. Så er alle de hele verden overhovedet. Ja. Faktisk. Altså missionen lige nu er her. Kæse, du drømmer om noget McDonald's-mad og vej hjem. Vi andre skal jo bare have salat. Jeg er jo kur, så det går alt. Nej, og det går heller ikke så godt med den. Ej. Vores mission er jo selvfølgelig at komme ud og spille en masse koncerter. Og der er ikke en økonomisk skjult hensynning i det, fordi det handler det her sådan set ikke om. Det kan godt lyde sådan lidt frelst, men det handler egentlig om for os at komme ud og have det skide sjov. Det har vi heldigvis sammen i vores lille sammentømrede bande. Men også, at vi kan glæde de folk, vi kommer ud og besøger. Så vi ser egentlig os selv som sådan en lille glædespatrulje, der ruller lidt rundt i vores store bus og springer ud og siger bør til folk. Og gør dem glade. Det er sådan det her, det handler om i virkeligheden. Vi har jo spillet sammen nu i 15 år, og de første 8 år, vi har spillet sammen, der har været kopimusik. Ja, Anders musik. Så kom Christian med for 8 år siden, og han er god til at skrive sange. Så han har faktisk skrevet de fleste af dem sange, vi har over vores plade. Og Anders har skrevet et par stykker sammen med en af vores fælles venner. Så gik vi jo fra at spille kopimusik og spille til, på værtshus og til privatfester til at tage ud og spille koncerter i stedet for. Hvor vi spiller vores egen musik, og vi fortæller en sjov historie ind imellem. Og så håber vi jo bare over, at vi får nogle flere koncerter. Og vi har sådan cirka 35-40 koncerter nu over år. Og kunne vi få lidt mere, så ville det jo gøre noget. Vi spiller mange forskellige steder. I år der skal vi blandt andet til Skagen Festival og spille deroppe for første gang. Det glæder vi os helt vildt til. Mm. Og Tønder, bare lige for at sige, det spænder vidt fra. Ja. Ja, det er jo meget... Måske. Ja, men det er rigtigt. Vi er alle mulige forskellige steder. Skaldyrsfestivalen på Mors, Karup Åmarked og... Hæsover Hørm. Søfestivalen i Marie Festival i Jansen. Ja, Sjælland også nu har en gang til efter sommer. Ja, over ved Peter Vest i Sorø. Så det er jo vidt og bredt. Ja, der er lige pludselig blevet langt hjem hver gang. Men det er jo dejligt, det er jo det, vi drømmer om. Det gode ved det er jo, så vi lige kan tage en overnatning nu, når vi er afsted. Så er vi også lige kommet lidt hjemmefra og sådan noget. Og hvis ikke der er så langt hjem, så plejer vi lige at stikke en kniv i en dæk, eller så vi lige kan tage en overnatning. Det er jo bare sjovt. Ja, det er jo bare sjovt. Hvis I hører det her, det passer ikke. Hvis man sådan skal kigge lidt krystalkugle, så drømmer vi der om at skal lave nogle flere plader. Vi vil da møg med det her, det vil vi da. Ej, det er jo noget Kisse sagde engang. Vi drømmer om at skal lave en masse flere plader og spille en masse flere koncerter. Og møde en masse mennesker. Det er jo tit der også, når vi er ude. Man kan sige, er man til musikken eller ej? Så, det skal jeg jo også sige, men så vil jeg anbefale folk, uanset hvad, prøv at komme ud og opleve en koncert. Se, hvad det er for noget, og blive lidt glad i låget sammen med os, og få en god oplevelse ud af det. Ja, for man kan sige, en stor del af de koncerter, vi laver, det er jo, altså selvfølgelig er der sangen og musikken og sådan noget der, men der er jo også de der fortællinger, vi har imellem sangene, og små drillerier, og altså vi stikker sådan lidt til hinanden, og hvem vi ellers sådan lige kan se, der er i nærheden, der kan holde til det. Altså for at lave den der løssluppen stemning der, som smitter af, når vi er afsted. Altså, så det er sådan en helhedsoplevelse, kan man sige. Så det er mere end bare lige musik. Altså, så jeg synes, man skal tage ud og høre os. Den første plade, den kom i 15, og var sådan lidt mere end blandet.
landhandel med noget blues og noget rock og noget pop og noget blødt og noget hårdt og noget alt muligt forskelligt. Hvor det her, det er sådan lidt mere, det har lidt mere en rød tråd musikalsk. Instrumenteringen er lidt mere lige hinanden på de her 12 numre her. Det er nok den udvikling, vi har gået igennem de sidste 4-5 år. Man kan sige, at den første plade, som Anders siger, var det lidt en rodet butik ud i sådan en blandet tape af alt det, vi godt kunne lide i virkeligheden. Og det var ikke sådan, fordi det var specielt hårdt. Jeg synes, man skal tage og gå ind og lytte. Der ligger nogle rigtig fine ting, blandt andet noget, Anders har lavet. Men det er også bare 4 år siden. Det ville jo være underligt at lave en kopi af den, ikke også? Vi havde også lyst til, at der skulle ske et eller andet. Og i virkeligheden rigtig meget lyst til, at vi fik sådan lidt mere styr på, hvem vi var musikalsk. Og hvad vi godt kunne lide at spille sammen, og hvad vi var gode til at spille sammen. Så nu er det i den her lille bande blevet sådan, at det er det her, vi synes, vi er bedst til, og det, vi helst vil spille. Og sådan har pladen udviklet sig, og der er strammet meget mere op sådan på instrumenteringen og på stilen og udtrykket i virkeligheden, så det er sådan mere strømlignet.